allerstørste motivationer i matematikken lige siden Fourier, altså lige siden 1820'erne, og helt frem til i dag. I dag føler vi, at vi forstår det rigtig godt. Det emne, der hedder Fourier-analyse generelt, har været et af de allerstærkeste drivkræfter i matematik. Altså prøv at forstå, i hvilken forstand er det, eller er det overhovedet rigtigt, at alle funktioner kan skrives som sum af regnestykker. Hvis man skal give et svar, det nemmeste svar, så er det et rungende ja. Fourier havde fuldstændig ret. Alle funktioner kan skrives som en uendelig sum af regnestykker. Men det er et svar med modifikationer, fordi vi ved jo godt, at når vi skal summe uendelig mange rene svingninger, så skal vi spørge, hvordan konvergerer det? Og så er det så lidt afhængigt af, hvilken konvergens man vil have. Men der findes en type konvergens, hvor det altid er rigtigt, at alle funktioner kan skrives som sum af regnestykker. Det er den type konvergens, der hedder konvergens i kvadratisk middel. Det er ikke en konvergens, vi har lært om her, det er en konvergens, I vil lære om, når I skal lære målteori. Hvis man spørger, hvad med punktvis konvergens, hvad med uniform konvergens, jamen så er det ikke altid helt rigtigt. Så er der situationer, hvor der er funktioner, der ikke altid kan skrives uniform eller punktvis ved som sum af regnestykker. Men man ved faktisk, et af de ting, man ved, der er det et resultat fra tilbage fra 60'erne, at enhver funktion kan skrives punktvis som en sum af rene svingninger næsten overalt, som det hedder. Så der kan altid være exceptionelle punkter, hvor det ikke er rigtigt, men næsten overalt er det altid rigtigt. Så det er med meget, meget små modifikationer en sandhed, og det bruges i matematikken om og om igen. I matematikken, i alle former for signalanalyse. Man ville ikke kunne lave mobiltelefoner, hvis ikke det var fordi det var Fourier-teori. Man ville ikke kunne lave billedbehandling, hvis ikke det var på grund af Fourier-teori. Og den matematiske teori, hele den matematiske teori omkring Fourier-analysen er en, vi stadig studerer i dag i forskellige typer af generalisering. Okay, det var nok snak. 5 minutter ud af forskningslisten på grund af 45. Men lad mig tale om rene svingninger. Så det er funktioner af den her type. Det er funktionerne sinus af et eller andet tal gange lambda gange x, eller en funktion cosinus lambda. Det er de typer af funktioner, vi vil kalde de rene sving. Det jeg godt vil minde jer om, det er, at der er en kompleks notation, og den bliver ekstremt vigtig, når vi laver Fourier-teori. Formlerne bliver meget, meget indviklede, hvis vi skal skrive altid ved sinus og cosinus. Så jeg vil minde jer om det, der hedder Eulers formler. Som jeg vil bruge op og op igen. Vi skal huske den for den, der siger, hvis man har en kompleks eksponentiel funktion, hvis jeg vil udregne i lambda x, så er det cosinus af lambda x plus i sinus af lambda x. Det betyder, at den rene svingning cosinus lambda x kan opfattes som realdelen af den her funktion, og den rene svingning sinus lambda x kan opfattes som imaginær del. Så hvis I synes, at det ligger lidt langt væk, det med Eulers formel og de komplekse eksponentialfunktioner, så er det nu, hvor I har en Kristi himmelfartsferie, at I skal kigge på det. Fordi jeg kommer ikke til at vende jer om det igen og igen, jeg kommer bare til at bruge det. Jeg kan vende den op, den her formel, og skrive cosinus lambda x, kan jeg udtrykke ud fra i lambda x på følgende måde. I lambda x plus i minus i lambda x divideret med 2. Det er måden, man udregner realdelen af et komplekst tal. Man tager det komplekse tal, lægger den komplekst konjugerede til og dividerer med 2. Når jeg skifter min til minus i her, så svarer det til, jeg laver det op til et minus. Når jeg lægger dem sammen, så går de imaginære delen ud. Der kommer til at stå 2 cosinus lambda x, og derfor
på samme måde sinus af lambda x kan skrives som 1 i x min 1 i lambda x minus 1 minus i lambda x. Men den her gang skal jeg blive det med 2 gange i. Hvis jeg putter et minus på her og trækker dem fra hinanden, så er det led deroppe, der overlever 2 gange det led, det giver 2 gange i gange sinus lambda x, og derfor skal jeg blive her med 2. Okay. Nej, måske vil jeg ikke opholde denne tavle. Lad os stille et spørgsmål. Nej. Jo. Når man taler om det, der hedder periodiske funktion. Fordi, når jeg taler om rene svingninger og skrive funktioner ud fra rene svingninger, så vil jeg egentlig gerne holde mig til funktioner, der har det, der hedder en bestemt periode. Så jeg vil gerne kigge på rene svingninger, der svarer til hinanden med en bestemt periode. Så lad mig lige fortælle jer allerførst, hvad det vil sige, at en funktion har en bestemt periode. Det er sådan den definition, der hedder 2 lidt. Altså det, vi kalder en periodisk funktion. Så en funktion fra R og ind i komplekse tal. Og jeg må med det samme understrege, her vil jeg gøre det hele komplekst. Altså mine funktioner er defineret på de reelle tal, og de giver komplekse værdier. Og det gør jeg ikke for at gøre livet besværligt. Jeg gør det ikke for at tvinge jer til at tænke på komplekse tal. Jeg gør det simpelthen for at gøre livet meget, meget nemmere for os. Det viser sig at blive meget, meget nemmere, simpelthen at regne komplekst fra starten. Alle formerne bliver meget, meget simplere, når vi arbejder med komplekse tal i stedet for reelle tal. Altså helt banalt vil jeg skulle bruge dobbelt så meget kridt, hvis jeg skal gøre tingene reelt, end hvis jeg skal gøre det komplekst. Hvorfor? Fordi når jeg gør tingene komplekst, så behøver jeg kun at skrive den funktion ind i lambda x. Hvis jeg skulle gøre tingene reelt, så skal jeg skrive sinus og cosinus. Men det er mere end bare, at det er kridtøkonomisk. Det er simpelthen også formler, der bliver meget lettere. Jeg kommer til at få nogle formler for nogle koefficienter, der bliver meget, meget simplere, når man gør det. Så I skal i virkeligheden tænke på, hvis I får en funktion, der er reel, og I bliver bedt om at gøre noget reelt, så skal jeres reaktion være, nej, det er jo meget sværere, end når jeg skal gøre det komplekst. Fordi i den her situation er det faktisk meget nemmere, når vi gør det. Så er en funktion der, viser at være periodisk med perioden p et eller andet tal større end 0, hvis f af x plus p er det samme som f af x for alle x. Altså hvis jeg rykker p frem, så får jeg den samme funktion. Og med andre ord, hvad vil det sige, at en funktion er periodisk? Hvis jeg skal tegne den, så hvis det her er 0, og det her er p, så kunne det være en funktion, der så sådan her ud. Nu har jeg tegnet den fra 0 til p, og så skal jeg så bare fortsætte den. Nu skal den nemlig gå hen og blive det samme. Og så, hvis jeg først sådan lidt, sådan der. Den var ikke så pæn i starten. Så det er en funktion, der ser sådan. Bemærk, så den her funktion har den egenskab, at hvis jeg står i et eller andet x, og jeg går til x plus p, så har den samme værdi. Jeg tegner det reelt, fordi det er svært at tegne komplekst, men det er det samme, hvis det var et komplekst her. Det kunne bare være, at det var reelt, fordi jeg har tegnet her. Bemærk i øvrigt også, altså jeg tegnede den fra 0 til p, og så fortsatte den. Men det er sådan set lige meget, hvor jeg havde startet. Hvis jeg startede på det her interval af længden p, så kunne jeg også bare have fortsat. Så det pæneste
interval af længden p, det er så bare skrevet ud til herfra dertil, hvor den nemlig springer i de punkter her. Men den kunne jo også springe mange andre steder. Der er ikke noget foretrukket interval at kende den på. Hvis jeg kender den på et interval af længden p, så kender jeg den overalt. Så det er sådan set lige meget hvilket vindue, jeg havde startet med. Jeg startede med at tegne det her vindue og fortsætte den. Jeg kunne også tegne det her vindue og fortsætte den. Eller et vilkårligt andet vindue. Lige meget hvilket vindue af længden p, så vil jeg kende den. Så nu kan man spørge sig selv, hvad er de rene svingninger med perioden? Og så kan I sikkert godt huske, at sinus x og cosinus x, de har perioden 2pi. Sinus x gentager sig selv efter 2pi, cosinus x gentager sig selv efter 2pi. Så hvis jeg har en, der hedder sinus lambda x eller cosinus lambda x, så vil jeg godt have, at sinus af lambda x skal være det samme som sinus af lambda af x plus p, eller cosinus af lambda x lige med cosinus af lambda af x plus p. Og det skal gælde for alle x. Og så er det ret klart, hvad der så skal være opfyldt. Jamen, der skal være opfyldt, at lambda p skal være et eller andet multiplum af 2pi. Funktionen gentager sig selv efter 2pi. Så den gentager også sig selv efter 4pi eller 8pi osv. Så det, der skal gælde, er, at lambda p skal være et eller andet k gange 2pi, hvor k er et eller andet pi. Det gælder faktisk også, hvis lambda er lige med 0. Lige bortset fra for sinus. Hvis jeg sætter lambda lige med 0 hernede i sinus, så er det bare en 0-funktion. Hvis jeg sætter lambda lige med 0 i cosinus, så er det den konstante funktion 1. Den konstante funktion 1 er periodisk, men en vilkårlig periode. Den gentager sig selv i meget hvilken periode man har, fordi den er altid. Så med andre ord, de tilladte værdier af lambda er lige med 2pi. Det er p gange. Og det leder os til, hvad en trigonometrisk polynomium er, eller en trigonometrisk række. En trigonometrisk polynomium eller en trigonometrisk række vil være en, vi får for hver pi. Vi vil nemlig tale om et trigonometrisk polynomium med perioden p, eller et trigonometrisk række hørende til perioden p. Og det er så dem, der vil danne baggrunden for hele Fourier-teorien. Så lad mig tage den derovre, fordi det er definition af punkt 3. Og det er at fortælle, hvad er et trigonometrisk polynomium, eller hvad er en trigonometrisk række. Men jeg vil kun tale om de trigonometriske polynomier, der har en bestemt periode, eller de trigonometriske rækker, der har en bestemt periode. Altså man kunne godt have haft trigonometriske rækker, hvor man lægger sinusser og kosinusser sammen, hvor perioderne ikke passer. Det gør vi ikke, når vi laver Fourier-teori. Det kan man også studere, og det er det, man kalder for eksempel kvasiperiodiske funktioner. Hvis man skriver dem om summer af kosinusser og sinusser, hvor perioderne ikke passer sammen. Men det vil vi slet ikke komme ind på her. Her vil vi kun tale om trigonometriske rækker med bestemte